Den er jo faktisk rimelig rundt, den der. I er der for dumme, altså. Nej, det er der. Hvad fanden er det? Det er C, man, for copyright. Hvor er det se? Nej, for helvede, man. Det er jo lige præcis sådan, jeg mente, Elias. Det vender hele helvede til at spurgte sydlands. Den sidder ikke fast på. Den tør hele lortet af igen, mand. Det er der en tør. Jeg kan du ikke stikke hårdt nok, eller hvad? Jeg bare pakke den igennem, altså. Den kan jo ikke gå i nød. Tag ledningen væk fra der, hvor du skal arbejde, din nørd. Se, så gør han det ikke. Nå, hvordan mener du? Ja, sådan der. Ja, så tager du den over igen. Men det sidder så bedst, den er her. Så sæt den der. Jamen, den går ind over det, du skal arbejde, jo. Sådan der, ikke? Lige præcis. Det er dybere. Læg nu ned. Stik nu ned. Det er stukket ned der. Prøv lige at se her. Det kunne godt gå ind og blive en hobby. Det ligner bare sådan en. Hvad copyright? Hvad fanden? Det er nok... Det ligner en smiley, altså, eller et eller andet. Ja, prøv at tage en smiley der. Hvorfor? Det der. Det skal ikke få et tilstok lige der. Nej, nej. Jo. Nej, nej. Jo. Nej, nej. Hvorfor ikke? Fordi, Ja, Du kan få din venner. Du kan lige prøve at copyright. Giv ham den lyse striber. Nej. Okay. Hvad synes du om det, Kenneth? Bare begynde at skygge med den der låg der. Hvor streget over det. Vil du have støtte? Ja, det tør jeg ikke. Den er sgu god nok, den der. Ja, den er fin, mand. Tag noget Det mere. er mega meget. Det der er meget kødblod i forhold til alt det Det var andet, ikke? Hvor tager de der boller sort? Nej, det er skønhedsplet. Den er lidt slideren der. Jeg får... Tag de der boller sort. Tag hovederne på de der Jeg får lige lavet en pil. Jeg laver en pil. Det er bare en Lad os være på til bollen. Og jeg magter næsten ikke mere endnu. Skriv 69. for life. Nej, Kenneth, nu skal vi huske dig der, synes jeg, skal vi? Skriv Roskilde. Skal vi Viby? Skriv her bølge med 4681. Det kan jeg ikke stave til. Nej, det kan jeg. Nå. Elvis. Bare skriv alle navn på alle de skoler, du har gået på. Tag et portræt, Elias. Kenneth, må jeg godt tusse dig? Du må tusind Elias først. Ja, du skal tusse